Første uge, den har været intensiv. Kom lige her til at blive kastet for løverne, hvis man kan sige sådan. Men det synes jeg har været super fedt. Jeg har haft nogle gode træninger sammen med alle de unge og Thomas. Så jeg har haft det utroligt godt den første uge. Det, der har gjort størst indtryk på mig, det er, at den utrolig store positive energi, som der har været omkring Brøndby IF. Det er jo en stor, stor klub. Det opdager man jo først, når man egentlig er her, selvom man godt ved det. Men selve den positive energi omkring det, den har været super dejlig at opleve. Jamen altså, det var en premierekamp den første, og der er jo altid lidt ekstra spænding og nerve. Og der var selvfølgelig mange nye, inklusive mig selv, og nogle unge, som også var første gang, der var med, så vi har fået en erfaring med videre på den måde. Og nu tror jeg, at nu, når man får lagt det værste og fået point på kontoen, så ved vi, at det gælder om at arbejde lige så hårdt, som vi gjorde der, og gerne lige en tak mere, når at der kommer en lille smule modvind. Og det er i hvert fald vigtigt at tage med i de næste kampe.